Ja. Nu. Kom. Nu skal vi se. Nej, man, nu får jeg... Nej, ikke klart, man. Kom. Skal jeg hjælpe dig med at række den seng? Hvad fanden er der foregået herude? Hvad er det så tid, du råber ned? Ej, der ligger også en, der lukker mig, man. Jørgen. Der ligger en badering oppe i lukket, man. Ej, det er Jørgensen. Ja, det er Jørgensen. Kom. Kom. Ej, nu, du er helt ad. Du er helt våd, mand. Hvad fanden er det? Det er ikke brækket. Jeg lader brækket komme her. Skader mig rent ens fucking seng. Sådan der. Så prøv at vente. Skader jeg mig lige. Nej, den er den til dig, du. Skal jeg ydre med mig, du. Bang, bang, du. Hold den her. Og den er her. Hold den. Så skal jeg lige lave den seng, altså. Som du kan sove rigtig godt i, du. Ja, skal jeg lige spænde det her lagen ud over her. Hvad er det her egentlig for noget? Hvad? Er det hampeskin? Hvad, Jørgensen? Er det hampeskin, du skal sove på? Hvad, Jørgensen? Kom her op med dig. Kom. Nej. Brækker du dig? Nico, brækker du over det hele? Jørgensen. Jørgensen, du skal ikke. Jeg skal ikke være nede på det her gulv. Kære, kom ud.
Jeg ved ikke, hvordan fanden... Hvad fanden er det her? Jeg er sådan på... Jeg er ikke klar med det. Jeg hedder to på mindre. Jamen, jeg gider at se helt mere. Nu. Altså. Jeg kan ikke finde nogen af mine ting. Hvor er mine ting? Jeg har ikke finde nogen af mine ting. Der ligger bade. Hallo, jeg kan ikke finde nogen af mine ting. Hvor er mine ting? Men jeg tager også sådan. Prøv lige at se gulvet, der ligger badebøjning og håndklæde og ud over det hele. Jeg kan ikke finde mine ting. Eller jeg kan godt se nu. Nej, det må du ikke gøre. Hvor er mine ting? Ja, det ved jeg. Yder og mæ. Nej, jeg er ikke for mere. Du må være. Du er simpelthen at spise noget, der kan tåle. Jeg ringer ikke efter din telefon nu. Jeg går i seng nu. Hvor er din telefon? Den ligger lige der. En lomme. Ja, lige der. Ja, men den anden lomme. Der er den. Nej. Jo, den er. Nej. Og min smøg her, mand. Også de der smøg, mand. Nej, men jeg vil gerne få din smøg nu, mand. Jeg har pisse mange smøg, mand. Nu har jeg ingen smøg. Ja, prøv at se her. En, der er jeg. Prøv lige at se her. Ja. Der er jeg ingen smøg. Jeg tæller noget her. Der er ikke smøger, mand. Når jeg siger til dig, at jeg går i seng. Der er fandme ikke smøger, mand. Så går jeg i seng. Ja. Jeg går herind. Nej. Med en masse glasgården. Nej. Ja. Der er ikke